Så bliver det søndag den 3. juni 2018. Vi befinder os fortsat på Moldau Speedway Arena, og der skal køres tre afdelinger i Danmarksturneringen for 50 cc-kører. De er delt op, således at det er første division, der starter her kl. 9, og så starter kl. 11 anden division og kl. 13 tredje division. Men her der befinder vi os i ryttergården, hvor første division kørende og deres familier er ved at gøre klar til første heat. Der er jo altid en hel masse forberedelser, der skal gøres før sådan heat, og der er mange ting, de enkelte familie- og speedway-kører medbringer, både værktøj og så selvfølgelig naturligvis deres speedway-maskiner med mere, og så skal der for eksempel som her holdes et køremøde. Det er Grindsteds smilende og glade og forventningsfulde unge mennesker. Er du i øvrigt klar til første heat? Den kommer nemlig her. Og i første heat, der har vi i rød Victor Mansfeldt. Vi har i blå Lukas Strane, og vi har i hvid Victor Husted, og i gul Louise Funk Larsen. Og det er tidligt om morgenen, og solen den havde ikke den magt, som den har haft de tidligere dage. Så det er jo overskyet. Vi har en fornemmelse af, det sandsynligvis kunne være noget af havgusen ude for Vesterhavet, der er trukket ind over land. Men vi har ikke en værkugle eller en tryllestav, så vi ved det ikke. Men hvorom alting er, så er det i hvert fald overskyet. Det gjorde ikke noget. Men det er stadigvæk, som det kan ses her, nogle friske unge mennesker, der her for tidligt for morgenstunden er ude at køre. Og der er det på førstepladsen i rød, Victor Mansfeldt. Og så er det i blå, Lukas Trane, og i hvid, Victor Husted, der ligger på fjerdepladsen, og i gul, Louise Funk Larsen, der ligger på tredjepladsen. Og som det ser ud lige nu, der bliver det Victor Mansfeldt, der kører i mål, som sikker vinder af heat nummer 1. Det skete her. Og så har vi her heat nummer 2, der har vi i rød, Thea Jørgensen. Vi har i blå, Johan Bøgesvang, og vi har i hvid, Fritz Sørensen, og i gul, Jannik Konsak. Og der er det i gul, Jannik Konsak, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger nummer 2, Johan Bøgesvang, i blå. Og i hvid, Fritz Sørensen på tredjepladsen. Og i rød, Thea Jørgensen på fjerdepladsen. Det er glædeligt at se Thea Jørgensen på banen igen. Hun har været så uheldig at være udsat for et styrt. Og det har rent mentalt sat hende en lille smule tilbage. Sidste år, der var Thea en formidabel dygtig starter, og det er nogle egenskaber, som vi fortsat tror, hun behersker. Men et styrt kan som sagt betyde mentalt set, at man ligesom lige mangler den der sidste, fuldkommende vilde gnist, der nogle gange er nødvendig. Og den tror vi og håber på, at Thea hun genfinder. Men det bliver her en sikker hitsejr til gul, Jannik Konsak, på andenpladsen Johan Bøgesvang i blå, og på tredjepladsen Fritz Sørensen, og i rød Thea Jørgensen på fjerdepladsen. Hun kom her. Og så har vi her heat nummer 3, der har vi i rød Jakob Bylko. Vi har i blå Karoline Nørgaard, vi har i hvid Mike Petersen, og i gul Frederik Larsen. Og der er der jo en vældig tvekamp imellem de tre kører, nemlig i rød, og i hvid, og i gul. Men indtil videre ser det ud til at være i rød Jakob Bylko, der er sluppet bedst fra start. Og så ligger i hvid Mike Petersen på andenpladsen, og i gul Frederik Larsen på tredjepladsen, og Karoline Nørgaard i blå på fjerdepladsen. Og det er den stilling, der er gældende indtil videre. Og her hvor kørende kunne ud på sidste omgang, er det stadigvæk i rød Jakob Bylko, i blå Karoline, eller undskyld, i hvid Mike Petersen, og i gul Frederik Larsen, og i blå Karoline Nørgaard. Og den stilling ser der ikke ud til at blive ændret på. Det blev en sikker hitsejr til Jakob Bylko i rød. Og så har vi her hit nummer 4. Der sker der styrt. Der sker det,
at vi, Tobias Asp, han styrter. Og så kommer blå kører bagved, og kan desværre ikke undgå at ramme ind over Tobias Asp, der ikke når at komme væk. Heldigvis sker der ikke nogen af de unge kører noget alvorligt, men det er naturligvis aldrig rart, hverken at kigge på eller at opleve for de unge mennesker. Der sker det, at Tobias Asp maskinen den snor rundt her, og der har blå ikke nogen chance for at komme udenom. Så de styrter begge to, og så har man jo den regel i Speedway, at den Speedway-kører, der menes at være ansvarlig for styrtet, bliver udelukket for at deltage i en omkørsel. Og det vil sige, at det rammer jo så i hvid Tobias Asp. Og derfor er der her i omkørselen så kun i rød Vilas Petersen, i blå Christian L. Rasmussen og i gul Laurits Grant. Og det bliver så en endelig hissejr til i rød Vilas Petersen, der kommer ind her. Men det er altid trist at se et styrt. Men heldigvis så slipper de unge mennesker næsten altid fra det uden alvorlige skader. Det hænger blandt andet sammen med, at de har nogle utrolige fine køredragter. Og der er indbygget en hel masse beskyttelsesudstyr netop i disse køredragter. Og det gør jo så, at selvom de er styrter, så er det ikke altid sådan, at de kommer frygtelig galt af sted, så har de i øvrigt en rigtig, rigtig god styrthjelm. Og så har man altså indført brugen af nakkekraver, og de nakkekraver yder en vældig god beskyttelse imod skader i blandt andet nakkeregionen. Det var så afslutningen på heat nummer 4, og det blev en sikker vinder til rød Vilas Petersen. I heat nummer 5, der har vi rød Victor Mansfeldt. Vi har i blå Johan Bøgesvang, i hvid Mike Petersen og i gul Laurits Grant. Og der er det i hvid Mike Petersen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger blå og rød kæmper om anden og tredje pladsen, ja, det er ikke kun anden og tredje pladsen, de bejler om. Faktisk så er der jo så tæt kontakt, så der skal ikke ret mange forskydninger til, før så smutter Johan Bøgesvang faktisk forbi Mike Petersen. Og holder Mike Petersen åbent hus, for eksempel ved at køre lidt for langt ud i banen, så åbner han jo derved mulighed for, at Johan Bøgesvang han kan smutte indenom. Så der er det altså om at kende sin bane, og i særdeleshed om at lægge sig så tæt op mod midterstriben som muligt, fordi så åbner man ikke mulighed for, at man kan blive overhalet indenom. Det vil sige, at hvis der er en kører, der vil overhale, så skal han faktisk hen og gøre det udenom. Og det kræver naturligvis væsentlig større hastighed. Men det blev en sikker hit sig her til i hvid Mike Petersen. I hit nummer 6, der har vi igen i rød til Jørgensen. Vi har i blå Lukas Strane, i hvid Tobias Asp og i gul Frederik Larsen. Det forholder sig sådan med de store speedway-kører på 500cc-maskinerne, at de vælger jo deres spor, der hvor de ligesom fornemmer, at det er bedst at køre. Men hvis det for eksempel er således, at de ønsker at lave en overhaling af en forankørende kollega, så er de mange gange nødt til at gå op i banen for ligesom at finde noget bid i den dødt, der ligger deroppe. Det kan også forekomme, hvis hastigheden den er stor, der så er en forankørende speedway-kører, der for at komme igennem en sving, er nødt til at lave et bredere sving, hvorved at der bliver åbent op til at smutte ind i det hul, der så opstår imellem midterlinjen og den kørende speedway-kører. Og det er ligesom, at der er, altså, der er nogen, der har næse for at lugte, hvor bliver der åbninger henne, og hvis der kommer den mindste åbning, ja, så bliver der etableret en overhandling lige på stedet. Men det forudsætter selvfølgelig, at man ligesom kender banen, og ved, hvor er der bid henne, og hvordan er sporen, osv. osv. Det blev her en sikker hitsejr til i hvid Tobias Asp, og i blå Lukas Trane, og tre Frederik Larsen i gul, og rød Thierry Jørgensen på fjerdepladsen. Men Tobias Asp, han kom ind på en sikker førsteplads. I hit nummer 7, der har vi i rød Jakob Bølko, vi har i blå Christian L. Rasmussen, og vi har i hvid Victor Husted, og vi har i gul Jannik Konsak. Og der er det igen i gul Jannik Konsak, der har indtaget førstepladsen, og så ligger i rød Jakob Bølko på andenpladsen, og
i blå Christianel Rasmussen på tredjepladsen og Victor Husted i hvid på fjerdepladsen. Det er klart, at de her unge 50cc-kører, de har jo ikke lært så meget om den teknik endnu, men de skal nok ikke blive ret gamle før, at de finder ud af, at det der altså er en af hemmelighederne, det er at holde sig så tæt på midterlinjen. For eksempel, hvis man nu ser sådan en kører som Jakob, eller som, hvad hedder han, Janne Kontak, han holder sig utrolig tæt på inderbanesporet, kan man se. Og derved vanskeliggør han det faktisk for hans kollegaer at lave en overhaling, og hvis de skal overhale ham, altså så skal de have en hastighed, der er lige så høj som hans, plus at de skal kan komme udenom ham, og det kan have sine vanskeligheder, så det er bestemt en god taktik, han bruger, den gode Janne Kontak. Og han blev igen en sikker vinder her af heat nummer 7. Og på anden pladsen Jakob Bølko, og på tredje pladsen Christian L. Rasmussen, og i hvid Victor Husted. I heat nummer 8, der har vi rød Vilas Petersen. Vi har i blå Karoline Nørgaard, i hvid Fritz Sørensen, og i gul Louise Funk Larsen. Og der er ingen tvivl om, at de unge speedway-kører, der lærer den der teknik, som man for eksempel kunne se, en kører som Janne Kontak, han gjorde brug af. Og man kan også se, at her i heat nummer 8, Vilas Petersen, han har lidt af den samme teknik. Han ligger også rigtig tæt på midterstriben, altså inderbanesporet. Og det betyder, at det bliver vanskeligt for andre at køre forbi ham. Men det har også den fordel, at han skal ikke køre så langt, hvis man kan. Det lyder måske lidt mystisk, men der er altså tale om, at hans bane, kvad det forhold, at han ligger så tæt på midtersporet, altså indersporet som overhovedet muligt, det gør, at hans bane den er kortere end den kører, der ligger en meter eller to ud på banen. Og det blev her en sikker hit, sagde jeg til Vilas Petersen i rød, og på andenpladsen Louise Funk Larsen og Fritz Sørensen på tredjepladsen og Karoline Nørgaard på fjerdepladsen. Og så har vi her i heat nummer 9, i rød Victor Mansfeldt, og i blå Karoline Nørgaard, og i hvid Tobias Asp, og i gul Janne Kontak. Og hvis man prøver her i heat nummer 9, der er Janne Kontak igen på banen. Prøv at lægge mærke til, at han ligger utroligt tæt på indersporet. Og det betyder, at han skal ikke køre nær så langt, som den kører, der ligger 1,5 meter længere ude i banen. Og det gør naturligvis altså, at selvom de har samme hastighed, så vil Janne Kontak alligevel vinde, fordi han ligger tættere på indersporet, og derfor er hans bane i meter længere. Det kan godt være, at vi kun taler om måske 1 eller 2 eller 3 meter forskel, men det spiller altså en rolle, for så vidt angår det at komme først i mål. Det lyder lidt mystisk, vi håber ikke det. Det skal ikke opfattes spor mystisk. Jeg forsøger bare på at forklare den teknik, som man kan se er sådan en kører, som Janne Kontak han anvender. Og han fik igen en førsteplads, og på andenplads Victor Mansfeldt, og i hvid Tobias Sass på tredjepladsen, og i blå Karoline Nørgaard på fjerdepladsen. I heat nummer 10, der har vi rød Thea Jørgensen. Vi har i blå Christian L. Rasmussen. Vi har i hvid Mike Petersen, og vi har i gul Louise Funk Larsen. Der sker et eller andet med Louise Funk, som medfører, at hun udgår af heatet. Jeg har ikke nogen orientering om, nej, hun styrter her. Igen er det en af den slags styrt, der ikke er alvorlige. Og derfor gør Louise det, at hun rejser sig op, og så trækker hun ind på midtergræsarealet. Og det betyder så, at heatet det kan fortsætte. Men det betyder til gengæld også, at Louise hun kan ikke få nogen point i heat nummer 10. Men hvis ikke der sker noget i forbindelse med sådan et styrt, så gør køren det, at han rejser sig, eller hun rejser sig op, og så trækker hun altså som sagt ind på grønsværen. Nej, for lige at komme tilbage til det med køreteknikken. Altså når man har stået i mange, mange timer, og det her, det er så en sikker vinder til Christian L. Rasmussen i blå af heat nummer 10, og på anden pladsen Mike Petersen i hvid, og i rød til Jørgensen på tredje pladsen. Og her har vi heat nummer 11. Der har vi rød Jakob Bølko. Vi har i blå Lukas Strane i hvid, Fritz Sørensen og i gul Norges Grant. Nej, når man har stået i mange timer og filmet og set utrolig mange, mange heat, så begynder man jo at få en fornemmelse af, altså hvad det er for en teknik, der om jeg så må sige, giver en heatsejr kontra
det modsatte. Det er jo ikke kun selvfølgelig et spørgsmål om at placere sig det rigtige sted på banen. Maskinens opsætning spiller en rolle, og kørens, om jeg så må sige, mentale jeg spiller i hvert fald også en meget stor rolle. Men den der teknik med altså at placere sig på banen er jo ikke ligegyldig, fordi de kører jo næsten, der er selvfølgelig undtagelse, men de kører jo næsten lige stærkt, altså rent teknisk, de her små speedway-maskiner. Men det er klart, at den der unge speedway-kører, eller for den sags skyld ældre, der har tilegnet sig den teknik og lægge sig så tæt på indersporet som muligt, han skal ikke køre så langt som den kører, der ligger et stykke ude på banen. Det blev her i Ryd Jakob Bølko på førstepladsen, og andenplads Lukas Trane, tredjeplads Fritz Sørensen og Gugl Lauris Grand på fjerdepladsen. I heat nummer 12, der har vi i rød Vilas Petersen, i blå Johan Bøgesvang, i hvid Victor Husted og i gul Frederik Larsen. Og der er det i rød Vilas Petersen, der har indtaget førstepladsen, og så kommer her i gul Frederik Larsen på andenpladsen, Johan Bøgesvang i blå på tredjepladsen og i hvid Victor Husted på fjerdepladsen. Og det er stadigvæk her, hvor kørende de skal ud på sidste omgang, sådan at det er Vilas Petersen, der ligger på førstepladsen i rød, og så ligger på andenpladsen i gul Frederik Larsen, og i blå Johan Bøgesvang på tredjepladsen, og i hvid Victor Husted på fjerdepladsen. Og det blev her en sikker hissejr til Vilas Petersen. Og så kommer Frederik Larsen ind som nummer 2, og Johan Bøgesvang 3, og Victor Husted 4. I heat nummer 13, der har vi i rød Thea Jørgensen. Vi har i blå Lukas Trane, i hvid Mike Petersen og i gul Janne Konsak. Og der er det igen Janne Konsak, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger blå og hvid og kæmper om henholdsvis anden og tredje pladsen, eller om anden om tredje pladsen. Men Janne Konsak, han er kørt, og det bliver unægteligt en håbløs opgave at nå ham. Med mindre selvfølgelig, at han begår den fejl, at han kører ud i banen. Det tvivler jeg dog på. For han ligger fuldstændig næsten klistret op ad den der inderbane. Og derved kommer han ind igen på en sikker førsteplads, og hvid Mike Petersen ind på en anden plads, og Lukas Trane på en tredjeplads, og Thea Jørgensen på en fjerdeplads. I heat nummer 14, der har vi faktisk lidt problemer. Der sker første styrt her. Og det styrt, det medfører, at der så skal etableres en omstart. Og den omstart, den starter her. Det betyder så, at der er kun tre kører. Der styrter så også en. Og så skal der etableres en tredje omstart. Men der sker det, at i den første heat, hvor der er en, der styrter, der bliver gul udelukket. Så sker der det, at i anden omstart, der styrter hvid Fritz Sørensen. Men han får lov til at køre med i en ny omstart. Og det er den, der er i gang her. Og der har vi så i rød Victor Mansfeldt, og vi har i blå Christian L. Rasmussen, og vi har i hvid Fritz Sørensen, men gul Frederik Larsen, der styrtede i første omstart, i første start, han bliver udelukket. Og det er jo dommeren, der afgør, hvornår en styrt skal medføre en udelukkelse kontra det modsatte. Men i det tilfælde, der har dommeren vurderet, at det er Frederik Larsen, der selv er skyld i styrt, og så bliver man altså udelukket i speedway-sport. Og det, jeg har sagt det før, jeg synes, det er en smadret uretfærdig ordning, at en kører, han kan styrte, og så slå sig måske, og så også blive udelukket. Jeg synes nogle gange, det er synd, men sådan er det altså desværre.
men det blev her en sikker hissejr til blå Christian L. Rasmussen. Så har vi i heat nummer 15 i rød Jakob Bølko. Vi har i blå Johan Bøgesvang, i hvid Tobias Asp, og vi har i gul Louise Funk Larsen. Jeg har et notat her på det, som Bente har skrevet, at Tobias Asp udgår. Og det kan være, fordi han er styrtet. Det har jeg bare ikke set, fordi der har i min kamera måske været et andet sted. Eller også har jeg siddet og læst op, og så er det sket, mens jeg har siddet og læst op. Jeg bliver jo nødt til at fortælle, det er jo rigtig gammeldags vis det her. Altså Bente, hun er så fantastisk sød og rar en partner, så hun skriver et manuskript, som jeg speaker efter. Og det foregår jo på, jeg har sådan her fire ark her foran mig, og når jeg skal så sidde og læse op af det, så kan der ske utrolig mange ting, som jeg slet ikke ser. Fordi jeg ser jo og kigger ned i papiret, og der kan være en styrt, og der kan være en masse andre ting, som jeg rent faktisk ikke ser. Så hvis jeg overser noget, imens jeg læser op, så vil jeg gerne beklage det rigtig dybt. Det er bestemt ikke meningen, men jeg har jo ikke sådan et fint studie, hvor der kører en tekst hen over billedet. Nej, det her det er rigtig gammeldags. Men det blev en sikker hissejr til Jakob Bølko, og på andenpladsen Johan Bøgesvang, og tredjeplads, han udgår, og så Louise Funk Larsen på tredjepladsen. I his nummer 16, der har vi rød Vilas Petersen, vi har i blå Lukas Trane, i hvid Mike Petersen og i gul Janne Konsak. Nej, altså, jeg skal jo lige skynde mig at sige, vi er jo hverken journalister eller noget som helst andet. Altså, vi er ganske, ganske almindelige amatører, der tager ud og laver de her film som en hobby. Og så forsøger vi på at gøre det så godt, som man nu kan gøre som amatør. Men konkurrere med en tv-station eller en sportskanal, det hverken kan eller vil eller ønsker vi. Vi er bare Bente og Torkel Brunsbjerg og Martine, hvad det hedder, og andet mere ønsker vi ikke at blive betragtet som. Det er jo det, der er vores ønske, og vi håber bare, at der er nogen, der finder glæde ved at se vores film på samme måde, som vi finder glæde ved at lave den. Fordi begge dele har jo noget med hinanden at gøre. Altså, hvis vi synes, det er dejligt at lave en film, og I andre synes godt om det, så går det hele jo op i en fin enhed. Og så skulle der lige laves en lille omstart her, og det bliver i blå Lukas Trane og i gul Janne Konsak. Og det har noget at gøre med, om det skal være Holsted eller det skal være Brogs. Der skal være, der var pointlighed, så det skal man lige have afklaret på den her måde, fordi der er tale om, at de har ens, altså hjemkørte point. Og det er, som det kan ses, Janne Konsak, der har lagt sig i front. Og så er han jo på den måde med til at give, en bedre placering til Brogs end Holsted. Han er jo skrab, den lille Janne Konsak, det må man lade ham. Han vinder praktisk talt næsten hver eneste hit, han er ude at køre. Men han har altså også, det hører med til historien, han har en fantastisk kørestil. Det kan man ikke tage fra ham. Han har en utrolig, utrolig fin og sikker måde at sidde på den PV'er på. Og så har han den der sjældent fin udviklede evne til at lægge sig et godt sted på banen. Prøv at lægge mærke til, hvor tæt han er på kanten i svingene. Han spilder bestemt ikke tiden hele banen rundt. Det var slut på de 17 heat, der skulle køres her i første division. Og så skal alle de mange søde, dejlige børn have en is. Og hvad de selv får, det ved jeg ikke, fordi vi når aldrig over til præmieuddeling. Men det var som sagt slut på første division den 3. juni 2016 på Moldau Speedway Arena. Og jeg vil så gerne ønske alle sammen en rigtig fortsat god dag og god sommer, indtil vi måske ses et andet sted. Kan I have det godt? Hej hej!